Hej, det er Sanne Utilia, sannefilipsen.dk. Denne her video skal handle om åndsdualitet, om twin flames, som faktisk er det samme. Der er noget, der hedder soulmates, som er det laveste plan. Så er der noget, der hedder bevidsthedsdualer, og så er der åndsdualer og twin flames, som er den samme. I tidens morgen ude i kosmos delte vores celle sig i to. En maskulin og en feminin, som altid vil blive ført sammen. Mange siger, jeg vil ikke være sammen med min åndsdual, eller jeg har fået at vide, at vi ikke bliver ført sammen. Altså, folk siger så mange ting, også negative ting, som også bliver til en falsk profeti. Så hvis jeg siger til dig, at du kan ikke tabe dig, undskyld, jeg vil sige, at den annullerer den, så bliver det sådan, som nu er den bragt til opløsning. Men når folk siger sådan noget til dig, sådan en negativ statement, så kan du fx sige til dem, den er din. Den må du tage ansvar for. Og så ser du inde bag billedet, inde bag øjnene, at du smider den tilbage til den rette vedkommende. Men om man så er til mand, mand eller kvinde, kvinde, så vil man også blive ført sammen med sin åndsdual. Og jeg bliver så rørt, at jeg næsten græder, når jeg ser åndsdualer er ført sammen, hvad angår samme køn. Det går mig glad på en eller anden måde. Åndsdualen er din lige og din modsætning. Fordi I har jo samme indre grundessens. Hvordan skal jeg vise det? Sådan, altså det hele herinde er, er ens. Det kan godt være, at jeg siger, æblet er saftigt og sprødt, og han siger, ej, æblet er saftigt og lækkert. Vi beskriver livet ens, men vi er begge to enige om, hvordan vi godt kan lide, at tingene skal være. Og vi er ens i grundessens. Det, der er interessant ved ens åndsdual af twin flame, er, at mange ansigtskarakteristika går igen. Så min, han vil have sådan en mund. den tykke hage. Spidsnæse. Mine øjne. Og den høje pande. Så sådan på godt og ondt går man jo sådan og kigger efter og lægger mærke til. Der er mange fordele, og der er mange ulemper ved at være sammen med sin åndsdual. Fordi oftest i et parforhold vil den ene part være mere ren og fin og spirituel og udviklet end den anden. Og på denne persons bekostning ved udviklingen er den anden en sted. Der er rigtig mange, der er sammen med deres åndsdualer, og så siger jeg til dem, har du ikke undret dig over, at det kommer nogen vej? Jo. Har du ikke også en partner, som har det rigtig skidt og døjer meget med sig selv? Jo. Det har du, fordi at din partner, hvilket du også lader ham gøre, eller hun, lever et liv på bekostning af dig. Hvordan skal jeg forklare det? I et parforhold er der oftest en den ringende, en person, som er meget spirituel og meget fin og højudviklet. Så den her person, den anden person, udvikler sig på bekostning af den her. Så hvis nu den her person, hun var alene, så ville kvinden, hun var alene, så ville hun bare flytte sig og udvikle sig som menneske. Men fordi hun er sammen med sin åndsdual, eller i hvilken som helst anden partner, det behøver ikke kun at være åndsdualen, så sker al hendes udvikling. Så sker denne, det er svært at forklare, men den her person snupper fra kvinden. Det her er kvinden. Altid er der en i et forhold, der er den stærke. Den, der flytter sig, den, der udvikler sig som menneske. Altid vil der i det parforhold være en, der ligesom begrænser den anden. Det er derfor, det er rigtig godt at finde sin åndsdual, når man er i balance. For hvis jeg for 2 år siden fandt min åndsdual, mens jeg tvivlede på mig selv og var i gang med at finde ud af, hvem jeg var og hvad jeg kom af, så ville jeg finde en åndsdual, som var i ubalance. Jeg har set en kvinde, som har stiftet sin egen behandlingsform, være ren lys. Så bliver hun finder hun sammen med sin mand, som er ren mørke. Ren mørke. Som er møgbeskidt i sin energi af ondskabsfuldhed og medlidelighed. Og hun blev så syg, og så syg, og så syg. Og jeg ser, at det er fordi, at han hægter sig på hende, og at hendes udvikling så står stille i den tid. Hun har selvfølgelig så udviklet sig i mellemtiden, men hans udvikling er sket på bekostning af hende, som hun så også har lavet ske. I dag er han primært mørke, og trækker, hvad skal man sige, hun ernærer sig på mange af sine klienter og sine kunder og dem, hun har i sit netværk,
fordi hun har en mand, der i det grad nærer sig på hendes energier. Så man kan jo også sige, at den, der stjæler energi fra andre, bliver selv stjålet fra. For mit eget vedkommende er det, fordi jeg er så åben og er så god af mig, og ikke formår at sige fra, så en klient, hun ringer, og jeg siger, hov, du sidder og træffer energi, nu sidder du og trækker på mig, det skal ikke være meningen. Men hvad angår åndsdualer, twin flames, så er man, hvis du har et selvværd, der er så dårligt, så har din selv, din partner så stort et dårligt selvværd. Hvis du er sensitiv, så er han så sensitiv. Hvis du er stedig, så stedig, så er han så stedig. Så man får ligesom alting serveret, fordi personen er et spejl af dig. Og tager vi alle de negative ting. Det er du ikke formår at se på her, får du serveret af din åndsdual, din twin flame. Der er rigtig mange, der siger, ej, jeg er heldig. Jeg har gjort det rigtig, rigtig godt, fordi jeg er sammen med min åndsdual. Men der er rigtig mange mennesker, som er sammen med deres åndsdual for at blive tvunget til at se på deres egne skyggesider. Jeg havde en ekskæreste engang, som var en psykopat af en læge, og jeg blev stik tosset på universet, da jeg så, at han kort tid efter blev ført sammen med sin åndsdual, så sagde jeg, hvorfor det? Når han har kuget og undertrykt så mange kvinder, så smider jeg ham sammen med hans åndsdual. Hun er den eneste, der kan bringe ham ud af balance og få ham til at kigge på sine skyggesider. Der er også åndsdualer, der måtte gå fra hinanden, fordi det er ikke alle mennesker i den her inkarnation, det ønsker de jo selv, eller vælger de selv, der er parat til at se sig selv i øjnene. Det ene åndsdual par, som jeg transformerede og løftede op på samme plan, hun turde ikke give sig hen til sig selv og gøre sig selv til sin egen vigtigste prioritet. Jeg kunne heller ikke lukke sin åndsdual ind. Han stod, og han ville hende så gerne. Men hun lukkede ham ikke ind, så måtte de jo blive skilt. Hun vælger stadigvæk lidt i dag at se, at han er årsagen til deres ægteskabsbrud. Men det er lige så meget hende selv, der ikke vil se på hendes egen tema. Og det bliver man i den grad tvunget til sammen med sin åndsdual. Der er jo altid en af de her parter, den med det kvinde, der er altid en af de her parter, som er mere udviklet end den anden. Nu skal jeg prøve at forklare det igen. Den her person vil ikke komme nogen vejen, før hun ser, at det ikke er hendes pligt, der løfter ham her. Jeg, Sanne, er min største prioritet. Jo mere jeg arbejder med mig selv og får kigget mine skygger i øjnene, skyggesider, jo større er sandsynligheden for, at han har det samme ham, min åndsdual. Og jeg sagde til mig selv, for 7 år siden, da jeg gik i gang med at rydde op med mig selv, jeg vil ikke blive som mine søskende, jeg vil ikke blive som mine forældre, jeg vil være ren. Og når jeg så troede, jeg var ren, så mødte jeg en fyr, der var i ubalance, så jeg kunne spejle min egen ubalance i ham. Så han havde måske så dårligt selvværd, jeg havde sådan et dårligt selvværd. Det vi skal indse, det er, at det ikke er min pligt at redde dig, eller redde alle andre, eller redde min mand. Jeg skal gå vejen, så kan han selv gå vejen efter. Og det der tit er med sådan en åndsdual parforhold, det er, at det er lidt af kampen om magten. Den ene føler for meget, og den anden føler sig overset. Altså det er meget dig, mig, dig, mig, dig, mig, hele tiden. Også fordi mange åndsdualer har fundet sammen, uden at have fundet sig selv som individ. Nu siger vi, at jeg er kvinde, nej, ringende. Jeg står her, og han står her. Jeg er den opfattelse, jeg bør være helt, så jeg lukker min hånd. Han bør også være helt. Så når vi så finder sammen, kan vi blive til en større synergi. Og vi kan stadigvæk trækkes fra hinanden og gå ud og lave hver vores, uden at der kommer noget hul om mig. Det, der sker for de fleste åndsdualer, det er, at de står her. Så går de sådan her, ja, ja, og leder. Ja. Hvor er der ham, der kan der fuldende det der gab, jeg har derinde? ligesom Pac-Man. Ja, men jeg leder efter ham, fordi når han kommer, siger hun, når han kommer, så er lykken gjort. Når han kommer, så er alting som det er. Så skal jeg ud og rejse, så skal jeg ditten, så skal jeg datten. Så når han kommer, og han tror også, at det er lige sådan, så finder de sammen. Og så er det jo klart, at de stadigvæk giver mere, end de gjorde før. Men der er jo stadigvæk det her gab, at de finder balancen sammen. Og så er det, at det begynder at ulme og bekrige, og fordi man har glemt sig selv. Det er mit ansvar som Sanne, kvinden med ringene, at lukke det gab. Jeg skal gå ind og hengive mig til mig selv, tage hånd om mig, løfte mig. Når min indre lille usikre Sanne hende om på traileren, hun siger, hvad med mig? Så er hun mit ansvar. Han er ikke hans ansvar. Jeg er min egen største prioritet her på jorden, og det er din. Og du kan først
lave det, du gør, uden at det er på bekostning af dine egne energier, når du har fyldt dig selv op. Det er rigtig angstprovokerende at blive smidt sammen eller ført sammen med sin åndsdøj, på grund af, at man begge to er så ens, så energierne står gnister. Der er en fantastisk energi og synergi, bare det, at man rører hinanden. Når man møder hinanden, er der følelsen af hjem. Men man måske ikke lige med det samme genkende personen, at det er ham eller hende. For hun ligner jo, han ligner jo en selv. Det er svært at anerkende det fantastiske i andre, man selv har, for man kan jo ikke se det. Oftest. Det er vigtigt, at man får bearbejdet sin sorg og alt det gamle lort, inden man bliver ført sammen, så det ikke bare står imellem en og hindrer os i at kunne møde i den her ubetingede kærlighed. Men når man bliver ført sammen som åndsdrøm, er der masser af kærlighed og empati og forståelse, og jo mere er der af det, jo mere man har sluppet fortidens møg. Så jeg ser det som, at det er min største det lægger mig meget på hjerte, at det gør mig så meget ren og fri af min fortid, og kunne se mig selv i øjnene og kunne lide mig selv som den, jeg er til fulde, så han også vil. Og hvis jeg vil have en, der har styr på sin økonomi, så må jeg have styr på min økonomi først, for ellers har han det ikke. Han kommer med mine svage sider, dobbelt op. Jeg sagde for nogle år tilbage, jeg venter ikke på ham. Jeg gider ikke at mødes med ham. Og så kører udviklingen sådan. Jeg vil være fuldstændig ren og fin og fri. Jeg spørger lige kanaliseret intuitivt. Ja, I kæmper meget. I går meget katten rundt om den runde grød, og ej, så er det ham, så tror I, det er ham, så tror I, det er ham, så tror I, det er hende. I stedet for at gå ind og anerkende jer selv som individ. Fordi det ideelle, altså I bør og skal være et individ, før I finder sammen. Og det er det færreste af jer, der er et individ, når I så vælger at finde hinanden. Vi finder sammen sådan her, frem for at finde sammen sådan her, så således skaber en endnu større enhed. Det er jo klart, at når man kommer sådan her og slår sig sammen, så bliver man jo også større. Prøv at se, det gav der, og det gav der jo større, når vi gør sådan. Men hvis vi gør sådan her, vi mødes som to fuldende individer, kan vi sammen skabe synlig. Der er også mange af jer, der er vrede på jeres omstød. Vrede over, at I ikke har set hinanden længe. Vrede over, at personen er blevet væk. Vrede over de tidligere partnere, I har haft. Der er rigtig tit, hvor jeg får at vide, at vi ser spøgelser. At vi ser det menneske i øjnene, som intet har at gøre med vores åndsdrag. Så det handler om i den her tid, at åbne øjnene op for dig selv. Se dig selv til fulde. Som jeg kunne sige lige før. Ham her vil gerne have mig, min eks vil gerne have mig. Jeg kan bare mærke, at jeg har rigtig, rigtig travlt. Jeg skal have mødt ham inden året er ude. Og så får vi ikke lov at møde ham. Og vi skal have tillid til, at det sker på det rigtige tidspunkt. Den her person har lige mistet en søn, og det gab skal han jo ikke komme ind og fylde op. Det gab, der må det være her i Sande Marine, det skal jeg fylde op. Det er ikke hans pligt. Lad os nu sige, der står der en mand, han er fuldt, han kommer ind med 100% energi. Her kommer jeg. Nu siger vi, at jeg har dårlig selvværd. Jeg bærer også rundt på sorg. Jeg bærer også rundt på ulykkelighed. Og jeg er bange for kærligheden. Så bliver det til 60%. Han står med 100%. Det vil sige, når vi så mødes, så skal han ind og fylde det der hul op. Det vil sige, at han skal levere 100 plus 40. Er det ikke unfair? Han skal give 140 på bekostning af sig selv. Det er ikke hans pligt at løfte mig. Så det er meningen, at jeg Sanne selv skal få bearbejdet ulykkeligheden, sorgen, frygten for at miste osv. Så jeg er et helt individ og kan mødes med ham og sammen skabe en synergi. Skriv, send mig gerne nogle spørgsmål i forhold til åndsdualitet. Det er ikke alle, der bliver parat til at møde deres åndsdualitet i det her liv. Det er et valg, de selv træffer. Det træffer man ved at sige, jeg tør ikke at kigge derind. Jeg tror simpelthen, jeg kan kigge derind. Men andre kan også godt få serveret den åndsdualitet, og så bliver man bare tvunget til at se derind. I mellem åndsdualitet er der en synergi, der er en kærlighed, der er en empati, der er en forståelse, men der er oftest også stor lykkelighed og sorg over alle de inkarnationer, man måske har været gået forbi hinanden, eller hvor man ikke har været ført sammen.
vi ender jo alle sammen på den her jord med sorg og ensomhed og ulykkelighed og frygten for at være god nok osv. Og det bedste ville være, at vi alle sammen fik smidt det ud, før vi blev født sammen med den anden person. Så vi ikke har de ting hængende imellem os, som gør, at vi ikke kan mødes i kærlighed. Skriv, send mig gerne nogle spørgsmål, så skal jeg svare via video, kan jeg sige. Sanne, findes en punkt om det. Hej hej.